Kom ind i en god siddende position. Du kan også ligge, hvis du foretrækker. Vi skal trække vejret kraftigt ind gennem det ene næsebor og ud igennem det andet. Slap af i din krop, i dit sind, og bring din højre tommelfinger op til højre næsebor. Indånd kraftigt i venstre næsebor. Luk for venstre og udånd igennem højre. Indånd igennem højre. Og pust ud gennem venstre. Indånd igennem venstre. Og pust ud igennem højre. Og fortsæt så med at trække vejret på denne måde i 4 fulde indåndinger mere ved at trække vejret igennem det ene næsebor og udånd igennem det andet. Sidste 3 fulde stærke indåndinger. Så virkelig udvide og slipper. Sidste fulde indånding. Fuld udvidelse. Hold vejret et øjeblik og slap begge hænder af på låret. Og udånd helt langsomt igennem begge næsebor. Slap af i din vejrtrækning. Og lad luften flyde igennem begge næsebor. Og løsne op. Bare et par vejrtrækninger endnu. Og hvis du stadig føler dig okay, så gentager vi og laver endnu en runde. Luk af for det højre næsebor. Pust langsomt ud igennem venstre. Træk vejret stærkt ind igennem venstre. Dyb indånding. Og pust ud igennem højre. Stærk indånding igennem højre. Udånd igennem venstre. Indånd igennem venstre. Fuld udvidelse. Og pust ud igennem venstre. Fortsæt på denne måde. Skiftevis hver næsebor, som du trækker vejret igennem en side af kroppen af gangen. Ilter og renser. Åbner op og nyd 2 mere fulde, dybe indåndinger. Sidste fulde indånding. Bring begge hænder ned og en afslappet udånding. Og igen, få ro på din vejrtrækning. På de helt subtile niveauer sker en masse ting lige nu. Du kan mærke det. Og med en smilende tilgang, prøv at observere det. Giv det noget plads. Løsne op. Så nu vil vi gå videre til Nadi Shodhana. En meget rolig praksis til at slappe af igen, balancere og falde til ro. Så denne her øvelse er i det helt langsomme og det subtile. Så virkelig løsne op. Og det er ikke noget mekanisk, som du rigtig skal tælle. Men for at starte og have noget at gå ud fra,
trækker vi luft ind i 4 lange sekunder. Holder det inde i cirka 2. Og langsomt puster ud igen i cirka 6 sekunder. Og hvis det går okay, kan vi prøve at forlænge sekunderne på vejrtrækningen ind, holdet og udåndingen. Så vi bringer højre hånd op, pege og lange fingre op mod panden. Lukker det højre næsebor af og langsomt puster ud igennem venstre. Styr med ringefingeren helt rolig udånding og træk vejret ind igennem venstre igen. Så rolig vejrtrækning. Ikke så dybt mere. Roligt. Pust ud igennem højre. Helt roligt. Brug dine tommelfinger og dine ringefinger på skift til at styre, hvor meget luft der kommer ud og ind igennem højre. Så jo mere du klemmer sammen, jo langsommere suser luften ud. Og hold. Og ud igen. Fortsæt med at trække vejret på den måde. Så helt roligt. Træk vejret ind gennem det samme næsebor. Og ud gennem det modsatte. Behold dine fingre i kontakt med din næsebor, så du hele tiden kan styre luften, hvor intens den skal suse ind og ud, ved at lukke en lille smule for næsepassagen, til at få luften til at flyde ind og ud, hurtigere eller langsommere. Og på den måde virkelig slipper med din udånding. Og virkelig modtage med din indånding. Slipper fuldstændigt. Og modtager. Prøv om du kan trække vejret lidt langsommere nu. Mere roligt, ubesværet. Hold opmærksomheden bare på din vejrtrækning. Hvordan luften flyder ind og ud. De sidste 2 åndedrag. Gør brug af de sidste 2. Og efter din sidste fulde indånding, bringer du begge hænder ned og lad luften flyde ud. Mærk nu, luften i begge næsebor flyder ind og ud. Læg mærke til, hvordan både din krop og dit sind virkelig slapper af nu. Nyd et par vejrtrækninger endnu.
Gå på opdagelse i den indre stilhed. Din indre balance. Og rummet som bare er. Du kan langsomt begynde at bevæge dine fingre og tæer. Gnid dine hænder sammen. Placer dem over dit ansigt, dit bryst og hele din krop. Og giv dig selv en blød massage. Tak fordi du så med.